Godmorgen folkens, velkommen til. Vi sidder i bilen, der er fucking kø. Hvilket er stort set hver morgen, men den er ekstrem i dag. Så det er lidt irriterende. Jeg har lige set fuldstændig vanvittigt. Jeg har lige set en bil. Han var sådan to biler foran mig eller sådan noget. Han gad sgu ikke lige at holde i køen, så det han simpelthen gjorde, det var, at han kørte op på cykelstien. Altså på en bil. Heldigvis havde han en lille bil, så den kunne godt være der, men altså alligevel, hvad fanden tænker man? Altså køre op på cykelstien med en fucking bil. Så må man altså bare være iskold. Og var sikkert også en Brian-type. Og kæft, hvis politiet de havde været der, ikke? Kunne vide, hvad der egentlig så sker, men hvis der kørekort er det, det tror jeg faktisk, man gør herinde. Han må godt nok have travlt, eller også så har han bare ingen tålmodighed, ligesom Halberg. Men jeg tænker, vi skal komme i gang med dagen nu. Here we go again. Yes. Yes, tak skal du have. Lige måde. TV Cheese Tubs. Okay, ja. Så der skal pakke, du. Yes, mand. Lækkert. Det er objektivet. Jeg ved ikke engang, hvor fanden jeg skal åbne hen. Jeg bliver bare nødt til at åbne for en tid, fordi jeg kan ikke se nogen åbning overhovedet nogen steder. Så vi er nok bare nødt til at knæbe den fuldstændig den pakke her. Så er der sgu engelsk avis, du. Travel Culture. Det er bare røv. Her har vi selv ud i optikken. Det får se, hvor nyt det ser ud. Det er sgu god nok forsendelse. Det her, man kan godt se, at jeg har fået en lille smule skrammer. Ja, det ser sgu lækkert nok ud. Yes, lækkert, mand. Jeg tænker lige, vi skal prøve det på. Sådan, det virker super lækkert. Jeg vil spise min McDonald's nu. Fuck, guys. Jeg ved ikke, om jeg har fortalt det, tror jeg ikke, men i morgen, der skal jeg stå op sådan klokken 4, fordi jeg har lovet at køre min mor til lufthavn, hun skal på ferie. Så det, jeg gjorde, det var, at jeg gik mega sent i seng i nat, så jeg så kunne gå tidligt i seng i aften, så jeg ikke sådan gik i seng klokken 12 og stod op klokken 4. Men nu kom jeg altså til at sove sådan 2-3 timer, og jeg kunne ikke holde mig vågen lige meget, hvad jeg gjorde. Så kunne jeg ikke holde mig vågen, så jeg blev nødt til at sove. Det er lidt noget lort, men nu må vi tage det, som det er. Jeg kunne gå med hundene. Har ikke fået filmet en skid hele dagen. Så det er noget rigtig lort. Voilà. Jeg synes, det er pisse sjovt at lave den teknik der, hvor man kører hurtigt fra det ene sted til det andet sted. Jeg synes, det er en mega fed overgang. Og jeg synes, de er pisse sjovt at lave. Jeg synes, de ser fed ud på en eller anden nice måde. Der var en af mine seere, der skrev i går, Futte, hvad er det for nogle daily vlogger, du ser? Og det synes jeg også var meget spændende, at jeg kunne forklare det. Så det, jeg tænkte mig at gøre nu, jeg har både tænkt mig at forklare dem, jeg ser fra Danmark af. Danske daily vloggers, og så dem, jeg ser fra udlandet. Så jeg tænker bare, vi skal komme i gang. Nu mener jeg altså ikke daily vlogger, som i bare folk, der filmer deres dage sådan en gang imellem. Nu mener jeg altså rigtige daily vlogger, som filmer hver eneste dag og uploader sådan hver eneste dag. Så bare så I lige ved det. Okay, jeg tænker, vi starter med dem fra Danmark. Jeg ser Kasper Harding. Ham kender I nok godt. Så ser jeg Frederik Kuhlenbach. Ham kender I nok også. You know it. I kender ham selvfølgelig godt. Så ser jeg også en anden en, der hedder Henrik Brandgaard. Han er ekstremt undervurderet i forhold til subs. Jeg tror, han har omkring 700. Det er selvfølgelig også et okay stort tal. Men han fortjener sgu mere. Jeg synes, han gør et godt arbejde. Han er sgu griner nok. Henrik Brandgaard. Gå ind og tjek ham på YouTube. Og så selvfølgelig legenden over dem alle, Dalleblok. Eller om man kalder ham for grim til TV. Jeg er sgu ikke stor fan af det navn, men jeg ser selvfølgelig også Dalleblok, og ham er fuldt de sidste halvanden år, snart to år. Det er to år her til december, så det er vanvittigt, at jeg allerede har set så lang tid af hans vlogs. Og det er vanvittigt, at han har gjort det i tre år, mand. Det er jo fuldstændig sindssygt. Og det tror jeg faktisk var dem fra Danmark af. Jeg har måske glemt en, men det er jeg ret sikker på, at jeg ikke har. Men hvis jeg har, så må jeg sgu undskylde det, og I er også gode derude, hvis jeg har glemt jer. Men jeg tænker, at vi tager de udlandske nu, fordi der er en del flere. Jeg tror, jeg glemmer sikkert nogen, fordi der er rigtig, rigtig mange, jeg følger. Men Casey Neistat, ham kender vi alle. Altså, han er kongen af daily vlogging, kan vi sige. Så har vi Ben Brown, vi har Marsbar, så har vi Fun for Louis, Jon Olsen, svensker, ham har jeg snakket om et par gange, han er griner en kanal. Jeg sidder lige og tjekker, om jeg har glemmer nogen.
Jeg tror faktisk, det var det. Det er sådan dem, jeg følger sådan stort set hver eneste dag. Der er nogle gange, hvor jeg lige glipper nogle af dem, men det er også fordi, jeg simpelthen ikke har tid til at se alle de videoer, fordi jeg skal se normale videoer og sådan noget der. Men dem, jeg virkelig elsker og engelske at se, det er Casey Neistat, Marsbar og det er John Olsen. Det er sådan de tre favorites fra det engelske eller fra det amerikanske, om man vil. Eller bare dem, der snakker engelsk på YouTube, ikke? Så det er dem, jeg sådan følger af Daily Vlogger. I må selvfølgelig gerne skrive, hvem I følger. Det kan være, at jeg kan finde nogle nye spændende at se. Jeg kender også mange af de andre Daily Vlogger, men dem synes jeg sgu ikke lige er fede. Men I må i hvert fald gerne skrive dem, I ser.